Vi starter med lægen, og vi tager fat i hælen. Vi starter med gastrocnemius. Kræver, at knæet er strukket, og vi laver et stræk af gastrocnemius. Og hvis vi hellere vil tage soleus, så skal vi bøje knæet og lave samme stræk. Så kan vi sætte os på foden. Så kan vi lave et tværstræk af gastrocnemius. Vi kan tage fat her, og så laver vi sådan en bevægelse her. Vi holder strækket lidt. Vi kan også gøre det til den anden side. Så kan vi skubbe gastrocnemius væk fra skinnebenet. Vi tager fat imellem skinneben og gastrocnemius, og så trækker vi den vej. Vi fortsætter med underbenene nu, når klienten er maveliggende. Og vi starter med soleus, bøjet knæ og en smule dorsalflexion. Så kan vi gå ind og prøve at tage lidt af gastrocnemius også, hvor man simpelthen twister musklen på tværs. Gør man selvfølgelig til begge sider. Og så kan vi vælge at lave et tværstræk af akillessenen, hvor man tager sin tommelfinger og laver sådan et, det vi kalder et bananstræk. Det kan man i øvrigt gøre for begge sider. Nu er det lige tommelfingeren, men man kan godt tage sine andre fingre og trække den anden vej.